vi har om syre og baser. Vi vil i dette forsøg vise, hvad disse tre indikatorer kan gøre ved denne saltsyre, som vi har bagved HCl, eller også kaldet HCl. Vi starter med indikatorpapiret, som vi putter ned i, og som bliver rødt, hvilket indikerer, at det er en syre. Vi så vil jeg prøve med BTV, og se, hvilken farve det bliver. Og det bliver så gult-orange. Så vil jeg prøve med fenolfthalin. Som bliver sådan krumset hvid. Og derved kan vi konkludere, at den med klart det bedste resultat, det er indikatorpapiret.